Hej, jeg vil vise dig, hvordan du laver et trappediagram i Google Sheets. Det du skal være opmærksom på, det er i Google Sheets, der hedder det et trinopdelt områdediagram. Det kigger vi nærmere på om lidt. Det jeg har gjort her, da jeg har lavet en undersøgelse om skostørrelser i en 10. A-klasse, og her der er deres svar, hvad de har svaret, de bruger skostørrelse, det vi også kalder et observationssæt eller et datasæt. Det jeg har gjort, det er at sætte det ind i en summeret hyppighedstabel her, hvor jeg har observationerne, altså skostørrelserne her, og så den summerede hyppighed her. Den summerede hyppighed er jo nemmest at lave, hvis også man har lavet en hyppighedstabel inden. Når jeg skal lave den her trinopdelt områdediagram eller trappediagram, så er det meget simpelt. Jeg markerer de her to kolonner. Så går jeg ind i indsæt diagram enten her eller her. Og så skal jeg gå herover, og så skal jeg finde den, der hedder trinopdelt områdediagram. Den er der. Bum. Så ser den sådan her ud. Så kan man se, hvor mange der er den summerede hyppighed af de forskellige skostørrelser. Min x-akse har en titel, observationer. Det er fint. Vi kunne også godt ændre den til skostørrelser, så det blev endnu mere præcist. Og så summeret hyppighed, det er meget fint, den hedder det. Så giver den også en overskrift, der hedder skostørrelser i 10. A. Så vi ligesom forklarer, hvad undersøgelsen viser noget om. Så kan jeg gå herned i titelformat og lige centrere den, og måske give den en lidt mørkere farve, så det er tydeligt, hvad der står. Og så har man et trappediagram, eller et trinopdelt områdediagram, som det hedder her, man kan bruge i sin opgave.